I dag har jeg Loke Lund med i Ishøj, hvor han skal besøge ghettoen. Du kan godt lide den her cykel, eller? Ja. Oh my god. Er den god? Ja. Nå, fuck os den der. Jeg har da fucking strap på. Følger med i ægte varer lige nu. Jeg skal være ghetto-dreng i dag. Ghetto-dreng. Det er fordi, jeg ikke har været der opvokset fra Midtpunkt, ikke? Alle godt. Rosenborg, du ved. 35-20-00. Det er der. Det er det Ishøj. Har du så været her før? Jeg tror faktisk aldrig, jeg har befundet mig i Ishøj. Vi har jo et af de flotteste centre, der findes jo. Er det det? Ja, ikke Top 3 centre i Danmark. Lad os lave en top 5 liste over de bedste shoppingcentre i Danmark. Jeg tror, når du kommer ind, du går i chok. Du tror, du er i Fields eller sådan noget. Er det det? Jeg lurer mig, når vi kommer ind. Jeg glæder mig. Så skal du se dig. Vi har også den flotteste frisørsalon i Ishøj. Top 3 frisørsalon i Danmark. Og så har vi selvfølgelig Vestegns Bazaar. Bazaar, det skal man have. Ja, det skal man Ja, ikke nu undgå. får dine gode dadler. Altså mangler man noget i et center, hvis man har tøjbutik, mad og en bilka? Nej, du kan jo lukke for det hele herinde, tydeligvis. Det er det, bror. Hvor skal du hen for at shoppe? Du har alt. Vi har også tøjbutikker dernede. Så når man først er flyttet til Ishøj, så kommer man ikke ud i Ishøj? Nej. Er det, du prøver at sige? 100%. Jeg vil jo ikke ud for Ishøj. Jeg føler ikke, jeg mangler noget. Hvor jeg har alt. Fyrker før Vestegns Bazaar. Ved du, hvad der var? Nej. Mindblowing. Der var en H&M. Her? Jeg så, der var. Kan man også spise derinde? Man kan spise. Prøv, der er alt. Prøv, det er det, du kan forstå. Ishøj, du mangler ikke noget. Det er faktisk Er du sulten overhovedet? Ja, jeg faster jo. Nå ja. Så jeg svær, og nu vi skal forbi noget, hvor jeg lige har brug for, at du lige skal friskes op. Skal jeg friskes op? Ja, du behøver ikke være hårdet. Prøv at se, hvor meget tøj du kan købe her. Og det er faktisk ægte, virkelig billigt. Det ser godt ud. Skal du ikke rejse? Jo, men jeg har tøj. Nå, du har han har fået tøj, klar ham her. Han er mester tøjmand. Og så prøv, godt. Tak for det. Er det vel? Tak. Jeg laver det smukke. Godt. Hej. Loke. Skal du få godt og Hvad er godt? noget der? Det her, du bliver klippet, eller hvad? Ja, det her blev klippet. Faktisk klippet i går. Kom nu, ikke? Generation Gaza, så han ved ikke, at han er kommet sig. Du ved, hvor jeg er, ikke? Nå bro, du skal friskes lidt op, hva'? Ja. Jeg er ikke blevet klippet i 6 måneder. Er du i gang med et eller andet projekt? Bare lige så langt hår som Ali havde, der noget freder. Ja. Første gang, han er i Ishøj, jo. Hvad er det? Hvad er det indtryk indtil videre? Folk er søde. Får den der Harlem-vibe, ikke? Jeg kan godt lide så. Du ved godt, Medina har optrådt ikke engang i Ishøj. Hun kommer aldrig tilbage igen. Hvorfor kommer du ikke tilbage? Du kan godt huske det, ikke? Jo. Du kastede æg på det og sådan noget. Stakkels hende. Ja, stakkes. Jeg kan forstå, man ikke kommer tilbage, så. Skud Medina, Waller. En ting, Ali altid gør, som jeg også har gjort i dag, i dagens anledning. 2 forskellige strømper. Kan vi lige se dine? Det er dem, det sker. Du ved, du kommer til at Det jeg vidste. Okay, jeg skal være et sted, og da du spurgte mig, om jeg ville være med, så sagde jeg ja. Så sender du mig artikel dagen efter, at der har været knivstikkeri og sådan noget. Så jeg tænker, jeg skal have heldet med mig i dag, for det ikke bliver mig. Så jeg tager lige 2 forskellige farve sokker på. Ja, nej, der sker der ikke noget. Det hjælper det der, så det hjælper på helvede. Det tror jeg også. Har du fået rettet dine øjenbryn med snor før? Ja, det tror jeg ikke. Gør det ondt da? Det er faktisk lidt ligesom at bruge pincet. En tegnsæt ved enkelt hår for roden. Så kan du se, hvordan damerne de har det, bror, mand. Ja. For helvede. Det er sådan irriterende smerte. Ja, det er sådan. Det niver sådan lidt, niver og lidt. blandet med, det sviger lidt. Au. Au for helvede. Ja, det er det første hvide hår, vi sagde i dag herinde i den her butik. Souvenir, jo. Ja, souvenir. Kom og find det. Det er faktisk ikke så, det er ikke så slemt. Nej. Så vil jeg sige øjenbrynene, altså det der med at få dem rettet, det gør mere ondt. Ready? Ja. Au for helvede. Ham her får I ikke sige så igen, bror, mand. Wallah. Ishøj makeover. Du er rigtig i gang igennem en SK Barbershop renovering i dit ansigt. Når du får det ud, ikke? Du kan mærke, at du kan trække vejret meget bedre. Jeg håber jeg. Og hvis det plejer at være hele streger, så skal det være halve. Nu ryger det hele op. Du vil gerne trække dem ud. Nej. Okay, Det er ikke så slemt. Helt frisk vejrtrækning nu. Ja. Men det... Ansigtscreme. Ja, meget gerne. Bare læg på tilbage. Jeg føler faktisk, at det trækker bedre. Jamen det gør, det åbner din næse fuldkommen. Altså min, den er jo åben nok, ikke? Fordi den er så stor. Ja. Men altså, du ved. Det er den helt gode, man får her jo. Og det er luksus jo. Ja, det kan man ikke få i Harlem. Det er faktisk den her muskel, der giver rynker. Det vidste du godt, ikke? Ja, den skal man huske, man ser. Ja, lige præcis. Får du lige noget aftershave også? For hele pakken her. For hele Ishøj-pakken her. Prøv ikke at så en god service, hver gang jeg er her. Du er det A-kendt. Ja, lad nu være med det der på. Du er også A-kendt. Hvad ved de med Loke? Fuck. Satan. Fuck. Skud SK Barbershop. Tak, mand. Lad os komme videre. Det er jo helt min barndom, det her var her. Stjålet min første ting i Bilka i Ishøj. Du stjålet de første ting?
kan være, jeg skal prøve at stjæle i dag. Det har jeg aldrig prøvet før. Det ved jeg ikke lige, om den bedste idé. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg har aldrig prøvet det. Så Har du aldrig stjålet noget før? Nej, jeg har aldrig stjålet noget. Mener du det? Jo, jeg er så dansk, som noget kan blive. Har du aldrig stjålet noget Jeg før? har aldrig Har du stjålet aldrig lige stjålet lidt slik eller Nej. et eller andet? Nej, jeg turde ikke. Men jeg gad godt. Ja, der skal ud herfra. Ja, altså det er handicap, ikke? Men I kan bare holde her et sted, så er det 3 timer. Har du ikke skilt til mig? Handicapskilt? Nu viser jeg, nu er vi plan. Det er jo her, jeg vokser op. Jeg prøver faktisk lige lidt længere dernede. Det er her, jeg vokser op. Det er flot. Det ligner lidt af Børslund. Det er jo det helt gode, det her, ikke? Ja, der er fint tomt. Fuck, er folk henne. Prøv, Det er en spøgelsesby. det er ramadan, for folk er indenfor, og det er dårligt vejr, ikke? Altså ægte no joke, ikke? Der har været knivstikkeri her, det her område. Der har været knivstikkeri dernede, der var skyderi lige deroppe. Det her, det er planen. Det er du købmanden. Det er købmanden. Salam, bror. Hvad laver du? Her jeg tænker, vi køber det snack til senere. Vi skal have nudler og fuglefrø, ikke? Jo. Hvad er din yndlings Red Bull? Crazy take. Crazy take. Det her er jo den bedste Red Bull, der findes. Nå, nej. Den her. Den her. Nå, nej, 100% den her. den her. Jeg ved slet ikke, hvad du snakker om. Hvor har I fuglefrø henne? Dem, der ved det, ved det ikke. Dem, der ikke ved det, ved det ikke. Det er længe siden, jeg har fået det her. Det er en fed gård, er det ikke? Det er flot. Noget dårligt at sige til det i hvert fald. Der er et pizzeria, hvis du har brug for at spise, du ved. Alt er her. Bager har bare lukket nu. Wow. Ikke det, ikke? Det smager gamle dage. Der er ikke noget, der er lige så godt som det. Det her, vi altid mødtes for at lave slåskamp her om bagved. Hvem slås du med? Alle mulige, bror. Jeg slås aldrig. Jeg har aldrig været oppe slås før. Kan jeg? Jeg har været oppe slås med Dennis 14-18. Det er fucking sjovt. Jeg har set videoen. Har du? Ja. Har du set den der musikvideo, hvad hedder det? Hvor jeg er vokset op i vest for København. Kender du den sang? Kender du ikke den sang? Unk. 6,1 million visninger ud. Ja, okay. Jeg har ikke YouTube Premium. Det er noget, bror. For lidt premium. 2 reklamer er sindssygt, dog. Og vi gør det for den halve tid. Det er jo det fede ved at kende så mange mennesker og bo i sådan et sted. Man kan lige låne noget. Ringer lige alle lige. Jeg kan lige låne en eller en cykel. Ja, selvfølgelig kan du det. 10 minutter kvarter. Jeg føler, at det er sådan her, så går jeg lige forbi, så får jeg skole. Nå, fuck også den der. Det er sådan noget. Er ikke sådan noget? Jo. Det er sådan noget, det vil du gøre. Det er sådan noget, hvis jeg havde en dårlig morgen, ikke? Jo. Så var det sådan noget. Men hvis jeg havde en god morgen, Ja. så er de ved. Så er du lige ved den om. Ja, så det gør vi også nu. Ja. Ja, vi er 2 mennesker. Jamen, jeg vil gerne lige have, at du skal gøre det, for du har lige sparket den til synd. Ja, fuck. Ja. Skal vi til hjem til mig? Ja. Hej, baba. Salam. Der er så godt. Hej, den er Loke. Gør du med dig? Hey, der er så. Hej. Salam alaikum. Eller alaikum salam. Alaikum salam, ja. Det er flot. Ja, det her. Der sidder vi alle drengene her og spiller spil og sådan noget normalt. Prøv at se den der plakat. Why? Det er den, der du fik af ham. Det er luksus. Er det dårlig stil at have hue på? Nej. Nå, det er godt. Nej, normalt. Det er det ikke. Det er, jeg går selv rundt med cap nogle gange. Er der speciel grund til, at du bliver boende hjemme? Altså, det er ikke noget problem i. Men Altså, jeg har boet ude. forstå, du gør. Der er fandme hyggeligt her. Ja. Altså, den Altså, her sofa, ikke? men hvad hedder det? Jeg har boet ude, men det er fordi, mine forældre også er begyndt at komme op i alderen, ikke? Ja, ja. Det rammer 70 snart. Jeg kommer meget hjem og hjælper til, for min søster er blevet gift. Min bror flytter ud. Ja. Så det er meget sådan, jeg er bare hjemme for sådan, at du ved, hjælpe til at betale husleje. Du har heller ikke et arbejde, hvor du sådan skal være for noget til noget, du kan bare slappe af. Ja. Jeg er et familiemenneske, og så er det bare hyggeligt, du ved. Så Ishøj, jeg kan ikke komme ud i Ishøj, føler jeg. Jeg sværger at bo ude, jeg savner bare Ishøj. Jeg tror slet ikke, jeg savner nogen steder oppe. Men det er også, jeg tror, det er bare her, så kender alle hinanden. Jeg er vokset op med alle her, vi bor i samme gård, vi har spillet fodbold hele livet, du ved, jeg kender det ind og ud jo. Du kan også se, at jeg hilser på alle, der kører forbi og går forbi jo. Jeg er kun vokset op her, ikke? Eller jeg boede i Næstved faktisk. Ja, det er rigtigt. Fra 2000 til 2008. Det var også noget helt andet at komme her til mig. Jeg plejer ikke at sige wallah og koran, jo. Så jeg kom her til, at folk begyndte bare sådan, hvad fanden er det her for et sprog, ikke? Hvor meget kører den her? Prøv med mig, prøv med lidt mindre, forstår du? Forstår du? Den kører de der 50-60. 50? Når den er på sport, der er sport og eko, så du bare læg den på sport, bror. Er det ikke bare det? Jo. Tak, Prøv at bryde dig selv, mand. Jeg følger med i ægte varer lige nu. Jeg har aldrig kørt på sådan en her. Altså, kørte den bare hurtigt med det samme, eller hvad? Så fik han lige lov til at låne den. Vi ses i kælderen. Okay. Ja. Helt normal dag. Hvad er der sådan? Er der en Ishøj-sang? Ishøj Mafia, Ishøj Mafia. Ishøj Mafia. Det gør jeg ikke med den her. Den er alt for ustabil. Kom. Oh shit, det går fucking hurtigt, mand.
Fuck. I Soy Mafia, i Soy Mafia. jeg styrer Hele lortet. Strand. Du kan godt lide den her cykel, eller? Ja, vil du prøve den, eller hvad? Du kan godt se, at folk bryder fasen lige om lidt, der, hvor alle er bare på vej hjem. Folk henter mad, og jeg ved ikke med hende, der hun har brugt den sikkert. Muligt, den er lovlig, den her. Det tror jeg simpelthen ikke på. Ja. Bror, fuck, det der cykel er besværligt at køre på. Bror, den her cykel er farligere. Det ser lækkert ud. Gør det? Ja. Er du klar til at spise eller noget? Så du skal gøre noget, inden du spiser i det her hjem. Ja. Gør sådan her. Gør sådan her. Gør sådan her. Gør sådan her. Så var pis, bror. Du kan ikke tage pis på, hva'? Den her, tror jeg, den føler jeg var meget rigtig. Ja, det var rigtigt. Den her var skør. Ja, meget gerne. Er du sikker? De her, kan du godt lide ristet løg? Ja, ja. Så det her er rigtig godt med ristet løg. Så det kan du bare lade ristet løg i. Så det smager rigtig godt. Bismillah. Ja, sådan. Det smager godt. Det er god, ikke? Kartoffelsuppe? Ja, hvad? Det er så dumt, seriøst. Jeg ved ikke, wallah. Den er meget varm. Jeg griner du mig. Jeg griner af dig. Nu skal du også lave det her. Det er yoghurt. Det skal man have på, ikke? Det plejer jeg ikke. Jeg kan godt lide yoghurt. Oj. Spiser jeg så stor mad hver dag? Men der er altid så meget mad. Ja, det er så meget mad. Okay, sindssygt. Fuck, hvor luksus, ses. Jeg kan forstå, du bor hjemme. Det gad jeg ikke sige det, fordi maden, men ja. Oh my god. Det er sindssygt. Er den god? Ja. Jeg siger, kom hver dag og spise her. Det skal du ikke sige 2 gange, hvis jeg havde været hjemme. Min mor sagde bare til min plads, fordi jeg aldrig spiser hjemme. Hold kæft, det var hyggeligt. Alice forældre er fandme søde. Meget, meget søde. Hvordan fanden skal vi være den her? Så var... Det er meget lidt, der er ikke så meget. Nej. Kom ind. Det er de yngre i bloggen. Det er sådan, at de hygger. De yngre, de hygger her. Lukke. Hvad skal det her? Får man bare lige klippet hernede? Ja, fuck. Lad det, Bjarke. Godt og godt. Er du vel? Shit. Lukke. Jeg har også hentet nudler og fuglefrø, hvis vi skal have shababs. Der er du tyrker på. Lad mig lige flække ind af FIFA. Klippe så. Det er Ishøjs fighter, det her. Det er godt og godt. Har du set det der? Kig. Det er det. Det her det er rigtig kælder. Det er en rigtig kælder, det her. Lukas skal lige træne sig. Jeg har øvet mig, jeg sørger efter FIFA-turneringen, ikke? Jeg har spillet i 3 måneder. Hver aften. Bro, jeg spiser dig med lukket øje. Ja. Men jeg er også for god. Er det? Hvad så der, mand? Hvad så der, mand? Kom du ikke, Lukke? 1-0. Ali, han holder på. Er det fint? Det er ikke så meget på mig. Det er så pinligt. Det skal nok blive sjovt, bror. Det bliver godt. Det er jo fedt skiller, er det ikke? Jo, det er da fucking hyggeligt på. Det er da fuld Bare hygge. sidde her og slappe af om aftenen. Bare hygge. Jeg vil ikke lave andet, bror, hvis jeg havde sådan en kælder. Vi har ikke engang en kælder, vi har jo loft. Der er helt koldt, jo. Loftet, ja? Det er kun fordi, der er folk, der kigger på et sådan her. Hvad så der, mand? Så ud sammen med jeg, mand. Hvad så der, mand? Pepper. Ja, det er godt. Du er helt varm, mand. Der er ikke så meget. Jeg tror, jeg tog en slåskamp. Ærligt, jeg tror, jeg nok skal tage den. 100 på. Tobias Rahims fotograf, ikke? Han Kim Murta har gjort det 10 år siden. Lad mig lige slå dig en gang. Og jeg havde Tobias Rahims, den der skudsikker vest på. Så sådan, okay, det går ikke så ondt. Så gør han sådan her. Jeg kunne ikke trække vejret i seriøst over 1,5 minut. Jeg stod bare sådan. Ja, det er det, jeg har færdig, bro. også Færdig, bro. Hvad er det dernede i? Ja. Så te i, bror. Få der te i. Vælge. Det kan også, at det ikke lugter. Hvor er bodybanken henne? Den ligger lige der. Du kan tjekke den op. Nej, Wallah, han ikke kan. Han er lige spist. Nej, Wallah, han er gæst. Skulle du stå og slå en gæst eller hvad? Nej. Jeg har det fucking stramt på. Kan du følge mig? Kan du godt følge mig? Hvad laver jeg? Hvad bokser jeg til? Du, det er 1 og det er 2. Okay. Du står på sådan her. Okay? Ja. Så husk hver gang du står altid op med hånden. Ja. Okay, 1, 2. Nå, et der. Okay. Ja, og så. Ja, hurtigt. Ja, en gang til. Okay, god power. Er det sådan noget? Lige med højre hånd. Ja, okay. Og så går du på højre. Ej, så det er god power på det. Står der
der bag mig. Okay, bag dig. Okay, de vil lige se dig, Ali. Ja, okay. Okay, det var mig. Det er hjernedød. Stop af, Ali. Prøv at sætte den der body på bare lige. Nej, prøv at han skal hjem og sådan noget. Hvordan kan jeg gå for I så uden på body shots? Ærligt snart. Prøv, hvis han ikke har lyst, kan han ikke gøre det for. Jeg gider ikke have et body shot den her gang. Ja, folk de ved ikke. Hjernedød, bro. Og Jon, han vil gerne tage den mod mig. Bare vis det her til Jon. Tak for, at I så med i den her video. Skud til Ali. Skud til Ishøj. Ja, tak. Jeg kan godt lide Ishøj. Bare læg den på swap. See y'all. Jo.